Godmorgen Aarhus, så var vi her igen, og sikke en dag det blev. I dag, der skal vi snakke om havtasken, også kaldet svigermor. Prøv lige at tænke sig at vågne op ved siden af sådan en grim krabat her, efter en hård bytur. Ikke at man selvfølgelig vågner op ved siden af sin svigermor, men sådan en grim krabat. Ikke? Forstår I mig? Sådan en spætter her er jo et fantastisk spise, vi kalder det fiskens mørbrad. Jeg prøver lige at vise jer, hvordan man gør sådan en klar. En tur op på puslebordet, og så skal vi have hovedet af. Grunden til, at havtasken normalt har en høj pris, er fordi, at når den her den bliver købt på auktion, så er det faktisk kun det her, man bruger størstedelen af. Hvis den er stor nok, så tager man også lige kæberne på ham, men ellers, så er det faktisk kun det her, der er tilbage. Så skal vi længere ned. Vi skal dybere ind i sindet. Så flår man den. Sådan der. Og tager man lige det her. Sådan der. Sådan der. Så har man en havtaske hale. Men vi skal dybere. Vi skal selvfølgelig have fat i los filetos. Så har vi to helt fuldstændig mageløse stykker fisk her. Havtaskefilet, havets mørbrad. Lige hurtigt brun af på panden, og så ellers bag den færdig ind i ovnen. Det har lidt den samme struktur som hummerkød. Det er verdensklasse. Og så længe lager haves, så har vi tilbud. Helt favorabel pris, 27,5 per 100 gram. Det er altså suverænt billigt. Ses vi på havnen? Det satser jeg stærkt på, at vi gør. Moin!